gennem to kolde dage med temperatur om natten ned omkring 10-15 grader frost. Og efter sådan en kold nat eller på en kold morgen, så kan man altså muntre sig med at lave sæbebobler, f.eks. i istende kulde. Og det har Inge her gjort, og det har vi så valgt at honorere med at gøre det til dagens vejrbillede. Inge Pedersen her har altså været ude at lave sæbebobler, så er det frosset til de her flotte strukturer, og så kan det altså se så flot ud. Det kan man gøre her i både i aften og i